Hej Heidi, kom ind. Godt at se dig. Ja, sådan der. Ja. Kom, tillykke med fødselsdagen. Du ser godt ud. Kom. Ja, vil du gå for os? Ja, så gør du det. Ja, jeg har købt en gave til dig. Jeg er spændt. Ja. Nej, kan du ikke sætte det over ved siden af? Nej, det er jo bedre. Ja. Ja. Se. Ja, der. Ja, kig du bare. Ja, det er den ligger der. De havde ikke mere gavepapir, så beklager. Men pak du bare op. Det kan du godt lide, hva'? Ja. Ja, det er ikke fordi jeg er nær, men jeg havde sgu bare ikke flere penge, og så var det... Ja, hold så op. Hvad er det, du har der? Nå, det er bare lidt øjensnask. Nå, ja. Haft en god dag. Det var godt. Ja, ved du hvad? Jeg er lidt pjattet med dig. Ja, jeg er glad for, at du kom. Ja, kom. Ja, okay, så læg dig ned. Ja. Sådan der, ja. Nej, jeg synes, du er lidt dejlig. Er lidt lækker. Ja. Ja, du behøver ikke at sige noget. Nej, den du gerne vil. Du kan godt se det. Ja. Nej, det synes jeg. Jeg er rigtig glad for dig. Jeg var også glad for den kakao, men nu fik du den. Men sådan går tingene her til.